Klar. Og nu. 1. Og 2. Og 3. Og 4. Ja, der er kun lidt tjep her. De to, der er oppe foran, de skal være helt ens. Det er de jo ikke. Så vipper den for meget. Er du med, vindermand? Jeg er helt med. Nej, Prøv lige at... så rykker vi. Følg hinanden op foran. Ja, vi følger. Det er Claus. Det bliver sgu svært. Siamesisk. Har det klistret?